Hej alle sammen. I dag er det blevet tid til at fejre juleaften. Det er vi ventet på længe. Jeg skal sætte hovedpræmien på spil. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Hvis I kan løse den næste opgave, så bliver det, at vi kan vinde den her fantastiske gule AC Horsens cykel. Det skal I gøre, uden at komme med svar på nogle spørgsmål. Vi vil bare rigtig gerne vide, hvordan vores fans, vores sponsorer, alle vores støtter, de fejrer deres jul derhjemme. Det skal I skrive i kommentarfeltet. I går havde vi et spørgsmål, og der var svaret James Gomes. Han blev født mere end 5.000 km væk fra Horsens. Til sidst vil jeg sige tak for støtten i år til alle vores fans og vores sponsorer. Vi ønsker alle sammen en rigtig glædelig jul, og håber, at den her lille gule juleklænder har været med til at forsøge jeres hverdag og hjælpe lidt på ventetiden op til jul. Tusind tak. Vi glæder os til at se jer det nye år.